Er du sikker på, at det er en god idé, Frank? Selvfølgelig er det. Ejsa, det her er vores hovedcomputer. Den plejer ikke at ryge sådan. Der var nogen, der hackede sig ind i den i morges. Så gik sikkerhedsalarmen i gang, og elevatoren gik i stå. Men den eksploderede først, da Frank forsøgte at reparere den. Min hammer! Hey, ikke dårligt. Jeg prøver at finde ud af, hvem der har hacket den. Hvis du får problemer, så kan jeg hjælpe dig. Jeg ved alt om computer. Computer. Ja, computer. Ned i kælderen. Det her er vores kælder. Jeg viser dig rundt. Derinde hos Chuck ansøger man om køretøjer. Når man er ny, må man kun få én slags bil. Men hvis du er skrat til dit arbejde, kan du få en masse forskellige slags. Er det rigtigt? Hvor mange slags har du, Frank? Vi må hellere gå videre nu. Elevatoren op til det rum er defekt. Chuck siger, at det er for vores egen sikkerheds skyld, fordi der bor et monster deroppe. Et monster. Ja. Bare det ikke spiser mig. Rolig, Frank. Hvad er der bag ved denne dør? Det kommer vi tilbage til. Det er noget helt særligt. Kom, lad os finde en uniform til dig. Der var en levering her til morgen, så der må være en i sted. Da jeg begyndte, der skulle jeg bruge en uniform, der havde været brugt af en anden betjent. Jeg så ret godt ud i en kjole. Kig i de kasser. Ej, hvorfor skal man selv samle alle sine møbler nu til dags? Hey, det ser godt ud. Nu hvor du har en uniform, så vil jeg vise dig det særlige sted. Det er tilsynskontoret. Jeg håber, at Ellie er der. Ellie! Denne vej, Chase. Vær så god. Kommunikator tilsluttet. Opdaterer. 1% færdig. Fremgangsbjælker. Hey, Frank. En eller anden bliver nødt til at vække inspektøren. Jeg arbejder alt for hårdt. Jeg vækker ham ikke. Så fyrer han mig bare igen. Jeg havde alligevel ikke lyst til at høre om Rex Fury-sagen. Har du stadig nøglen til hans kontor? Den er lige her i min hånd, ikke? Nej. Nå, så har jeg tabt den. 100% færdig. Jeg hjælper dig med at finde den. Jo før inspektøren vågner, jo hurtigere kan jeg komme i gang med noget rigtigt politiarbejde. Tak. Hey, Chase. Du har fået gang i din kommunikator. Ja, men nu skal jeg hjælpe Frank med at finde en nøgle, han har tabt. Ingen problemer. Jeg har opdateret softwaren på din kommunikator og aktiveret dens scanner. På skærmen kan du se ting, som du ellers ikke ville kunne se. Spøgelser, for eksempel. Det var jo dit eget spejlbillede, Frank. Tak, Ellie. Jeg glemmer aldrig hans underlige, udstående øjne. Hvis du leder efter donuts, så er de på inspektørens kontor. Eller det var de i hvert fald. Jeg vil være kommissær, inden jeg fylder 40. Hey, du fandt den! Du får lov til at vække ham. Jeg har noget vigtigt arbejde. Du banker på døren. Så skal du han sover computer. Meget tungt. Kom nu. Til at fange nogle forbrydere, Chase. Husk nu, at selvom der er en forbrydelse i gang, skal vi stadig køre fornuftigt. Selvfølgelig. Den sidste, der når frem, skal købe alle inspektørens donuts i en måned. Hey,
Goddag, Chase. Jeg har opdateret din kommunikator igen og tændt for navigationssystemet. Så kan du finde rundt i Lego City. Jeg har markeret Cherry Tree Banken på den med et politiskilt. Helt perfekt. Nu skal du bare følge den grønne linje, så kommer du lige derhen. Chase! Ja, Connie? Jeg har kørt forkert. Kan vi ikke aflyse det der væddemål? Hvad var det, der grumpede mig? Jeg trænger til at lægge ned. Vi ses, taber. Stop! I lovens navn! Hold op! Det vil du ikke slippe af sted med. Slyngerne styrer byggen nu. Ikke ret meget længere. Chase, kan du give mig en opdatering? Ja, jeg har lige arresteret chaufføren fra røveriet. Flot arbejde! Og godt tegnet, for vi har lige hørt fra nogen i nærheden af den røde café. De så en klovn kravle op på taget. Det er måske en af vores bøller. Enten det, eller også ødelægger jeg et barns fødselsdagsfest. Jeg er på vej. Hvor gør jeg nu af min politifløjte? Blæs i den burde kunne stoppe trafikken for mig. Hey, jeg er blevet sat til at bevogte broen, mens de arbejder på jernbanen. Ingen får lov til at komme over. Yeah! Du må ikke være der! Hvad har jeg gjort? Hvor er tiden, jeg er blevet sendt herud?
Chase. Det bliver dyrt. Ups! Undskyld! Hallo alle sammen. Må jeg bede om jeres opmærksomhed. Er der nogen her, der er en bankrøverklovn? Okay. Jeg regnede heller ikke med, at det ville være så nemt. Jeg må hellere kontakte Ellie. Ellie, der er ikke nogen klovn heroppe. Bare rolig. Jeg har lige opdateret softwaren på din kommunikatorscanner. Se dig omkring fra restaurantens tag med den, så viser den dig alle de mulige røver i nærheden. Og hvad så? Så arresterer du dem. Lad os pynte lidt på det her kedelige grå sted. Det var meget bedre. Smukt! Altså, hvis jeg selv skal sige det. Jeg har godt nok rejst langt bare for at vande en eller anden fremmeds planter. Der fik du mig næsten, Marker. Na, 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 na. Hvad laver du dernede? Kan du ikke hoppe så højt? Oho! Vi ses! Hey Hans, hvorfor klatrer du ikke op ad den her bønnestage? Ups, undskyld! Nu ødelagde jeg den. Kom ud med poterne i vejret! Øv! Altså! Stop! Politi! Hold dig nu væk! Hold op med at løbe efter mig. Jeg er en uskyldig klovn. Stop! I lovens navn! Okay, vi kan gøre det her på den nemme måde, eller på den hårde måde. Jeg snupper den nemme måde. Min
Jeg hørte en af de andre fyre sige, at hvis røveriet gik galt, så ville han hoppe ombord på et fragtskib. Så får jeg så en pæn celle nu? Ja da. Wow, det var virkelig den nemme måde. Jeg tror, jeg har glemt at betale vandregningen. Chase, har du fundet røveren? Wow. Bare et lille stykke af. Jeg er nødt til at åbne her. Kan jeg vide, om jeg kan bruge den? Åh, sikkert. Af de her fyre ligner en, der hedder Barry. Måske er der en klokke, jeg skal ringe med. En gong-gong. Det er endnu bedre end en klokke. Se dybt ind i dig selv for at finde dit skjulte potentiale, og du vil triumfere over dine fjender. Du kan selvfølgelig også bare smide med dem. Lad os se, hvad du kan, Chase. Altså, du er nådesløs. Ikke dårligt. Lad os prøve at gøre det lidt sværere. Kom nu. Tøm dit sind, ligesom du ville med en radiator, før du skifter den ud. Det klarer du nemt, Chase. Denne gang er det måske ikke lige så heldigt. Bevægelser skal flyde som vand igennem din viljes kårrør. Sådan. Au, så jeg kunne mærke det. Han kommer til at gå sjovt i morgen. Jeg håber, du er god til at lægge arm. Husk. En rejse på 10.000 mil begynder med et enkelt... Prøv at spille dem ind i landet. Aus! Ja, men han kendte risikoen, hvad man skal vide. Kom nu. Pas med en til. Ikke dårligt. Fyrene klædt i brun er lidt svære at få ned med nakken. Hvis et træ falder i skoven og lander på dig, gør det så ondt? Ja, meget. Det gør virkelig. Så er det sidste runde, Chase. Mark. Det bliver bedre. Det var bedre. Chase, har du fundet røveren? Wow, din timing er forbløffende. Ja, han er taget til fange. Det ser ud til, en af de andre røvere er på havnen. Vil du også arrestere ham? Lad mig lige tjekke min kalender. Slå på tråden, når du har ham. Undskyld mig. Politiarbejde.
god aften. Undskyld mig. Det er en nødsituation. Undskyld mig. Politiarbejde. Thank you.
Det var mærkeligt. Jeg føler mig ikke lettere. Det er garanteret på grund af de småkager, jeg spiste i raketten. Ha ha ha!
Det gjorde ikke lige så ondt, som jeg havde regnet med. Selvom det gør det nok, når jeg rammer jorden. Stadig er i et stykke. Men det glæder mig at kunne meddele, at jeg ikke tror, det vil være tilfældet i særlig lang tid. Hold op. Men bare rolig. Alle de vigtige personer er i sikkerhed her hos mig i kommandomodulet, sammen med milliarder af guldsten. Så det er i virkeligheden bare en lille forhindring, en mindre ulejlighed. Helt ærligt. Lad være med at kaste med kroppe. Når kommandomodulet lander sikkert på jorden, begynder jeg forfra. Jeg vil samle mine midler og genopbygge mit imperium i andet sted. Og derefter vil jeg til intet gøre Lego City. Og jeg vil lade Natalia se mig gøre det. Ultra Chase McCain! Undskyld, herre. Den anden person på linjen har mistet forbindelsen og rammer jorden om 3 minutter. Læg venligst røret på og prøv igen. Natalia!